Sprutter på tur. Sprutter i skoven. Ses på Tine. Regnbuen er lige her i skoven. Jubi, Sprutte. Vi har fundet den. Lad os hurtigt finde ud af, hvor regnbuen ender. Måske er der en skat. Husk nu på, at vi ikke har været i denne skov før. Kom nu, Sprutte. Vi skal finde regnbuen. Vent på mig, Sprutine. Vi skal holde sammen. Men ja, lad os finde den regnbue. Se lige denne skov, Sprutine. Den er så stor og fuld af liv, og de træer, de er simpelthen så flotte. Det er virkelig et smukt sted. Jeg vidste ikke, naturen kunne være så. Hvad er det derovre? Ser du det, Sprutine? Lad mig se. Det er hjortesprutte. Kan du tælle, hvor mange der er? Lad mig prøve. 1, 2, 3. Der er 3 sprutte. 3 hjorte. Hvor er det spændende. Men lad os ikke forstyrre dem. Vi har stadig en regnbue at finde. Ja, lad os fortsætte vores eventyr, Sprutte. Hvem ved, hvad mere vi vil finde på vejen til vores regnbue? Velkommen til regnbuens ende. Før skatten kan blive jeres, må I hver især fuldføre en opgave. Her er din opgave, Sprutine. Og her er din opgave, Sprutte. I skal begge finde jeres genstande, før I må få skatten. Og husk nu, tiden er vigtig. Vi kan gøre det, Sprutte. Lad os dele os op og mødes her igen, når vi har klaret vores opgave. God idé, Sprutine. Lad os se at komme i gang. Held og lykke til jer begge to. Nå, lad os se uglens opgave. Jeg skal finde en gammel nøgle, 2 røde æbler, 3 lyserøde blomster, 4 æren. Det er godt nok en stor busk, det der. Jeg er sikker på, at tingene vil være derinde. Først skal jeg finde en gammel nøgle. Hvordan var det nu, den så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde den. En gammel nøgle. Der var den jo.
Hvad var det næste? Jeg skal finde 2 røde æbler. Hvordan var det nu, de så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde dem. 1, 2, 2 røde æbler. Der var de jo. Hvad var det næste? Jeg skal finde 3 lyserøde blomster. Hvordan var det nu, de så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde dem. 1, 2, 3 lyserøde blomster. Der var de jo. Hvad var det næste? Nå, jeg skal finde 4 æren. Hvordan var det nu, de så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde dem. 1, 2, 3, 4. 4 æren. Der var de jo. Det var alt på listen. Jeg må hellere komme tilbage. Næh, se de søde snegle. Hvor mange snegle er der? 1, 2, 3, 4, 5. 5 søde snegle. Nå, jeg må hellere komme videre. Farvel, snegle. Altså, nu er jeg tilbage til starten, og jeg har ikke klaret en eneste af Olens opgaver. Jeg håber, Sputine har bedre held end jeg. Jeg må hellere prøve at finde hende. Det kan være, hun kan hjælpe. Okay, Sprutte. Lad os se Olens opgave. Jeg skal finde en rusten nøgle, 2 grankogler, 3 orange blade, 4 hvide æg. Jeg er helt sikker på, at jeg kan finde tingene i den store busk foran mig. Først skal jeg finde en rusten nøgle. Hvordan var det nu, den så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde den. 1 rusten nøgle. Der var den jo. Hvad
er det næste? Jeg skal finde 2 grankogler. Hvordan var det nu, de så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde dem. 1, 2 grankogler. Der var de jo. Hvad er det næste? Jeg skal finde 3 orange blade. Hvordan var det nu, de så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde dem. 1, 2, 3 orange blade. Der var de jo. Hvad er det næste? Jeg skal finde 4 hvide æg. Hvordan var det nu, de så ud? Ja. Lad os se, om vi kan finde dem. 1, 2, 3, 4. 4 hvide æg. Der var de jo. Det var alt på listen. Gad vide, om Sprutine allerede er tilbage. Øj, se de søde pindsvin. Hvor mange pindsvin er der? 1, 2, 3, 4, 5 søde pindsvin. Nå, jeg må hellere komme tilbage. Farvel, pindsvin. Uha, det var godt nok noget af en opgave. Er du klar til at se, om jeg har klaret det, Sprutine? Ja, Sprutte. Jeg håber, Olen snart kommer tilbage. I er vendt tilbage. Nu må vi se, om I har løst jeres opgave. Er I klar til at afsløre, hvad I har fundet? Lad os se, om jeg har fundet alt det, jeg skulle. En gammel nøgle. 2 røde æbler. 3 lyserøde blomster. 4 æren. Hurra, Sprutte! Jeg har løst opgaven. Hvad med dig? Godt gået, Sprutine. Lad os se, om jeg har fundet alt det, jeg skulle. En rusten nøgle. 2 grankogler. 3 orange blade. 4 hvide æg. Sådan. Jeg har løst opgaven. Tillykke. Skatten er jeres. Jubi! Nu er skatten jeres. Men husk nu,
Den bedste skat er jeres venskab. Pas godt på hinanden. Se, Sprutte, chokolademønter. Hvem skulle have troet, at skatten var så sød og lækker? Nøj, hvor var det lækkert. Skal vi tage kisten med hjem? Nej, vi lader kisten stå, så de andre dyr også kan få lov at nyde chokolademønterne. God idé, Sprutine. Men lad os se at komme hjem ad. Klokken er ved at være mange. Ja, jeg er blevet helt træt efter dette eventyr. Like, del og subscribe.